Og vi er Mixerdrengene. Ja, I kommer til vores helt nye kanal, som selvfølgelig hedder Mixerdrengene. Ja, for vi laver alt muligt random stuff. Sådan noget gamer-videoer og videoer, hvordan man laver alle mulige syge tricks og ting. Og how-to. How-to-ting. How-to-ting. Ja, selvfølgelig. Men og så, ja, vi laver sådan selvfølgelig noget, hvor vi laver sådan nogle tricks og sådan noget, hvor det ikke kun er sådan noget der, hvor vi fejler i det. Vi faktisk også tager sammen og laver nogle fede tricks, og vi laver lidt gamer-videoer. Og ja, så sådan, ja, det sådan, kommer vi selvfølgelig også ind på måske et andet afsnit. Hvad for nogle spil vi kommer til at spille, og det der stod i starten, det er ikke sådan der, hvis I skal se vores kanal her, så er det ikke fordi, at hvis nogen der bare vil blive kendte på YouTube, at det kun er derfor. Det er også fordi, at sådan der, vi vil gerne have, at folk de skal blive godt i humør, og sådan, når de kommer hjem, og hvis de har en dårlig dag, så sker det et eller andet sådan, og så de kommer hjem, og så ser de vores videoer, og så smiler de sådan af det. Så det vil vi gerne have. Ja, I kan også lære sådan alle mulige syge tricks og sådan noget, hvis nu vil sådan prøve dem på vennerne eller sådan noget. Ja, og så kan I måske lægge et eller andet, lægge videoen i kommentarerne eller sådan noget. Ja, og der kommer også en video senere i dag. Ja. Det gør der. Så det kommer til at blive sådan noget, hvor vi laver lidt med handsker og vand. Ja. Det er det, vi kan sige til videre i hvert fald. Ja, først stod vi os på en kondom, hvis det ikke lyder for mærkeligt. Ja, det lyder lidt sådan, ja. Ej, vi hældte vand i den, og så lavede vi alt muligt. Så min storebror lagde den. Ja. Men? Ja, så ødelagde han den bagefter. Nej, det var ikke. Og han havde faktisk Bob. Ja, han var ordentligt sej, og så lavede vi sådan nogle gangsters bagefter, som også gik i stykker. Selvom min, den gad ikke helt at gå i stykker i starten, det var bare sådan der. Ja. Vi gik i stykker lige med det samme. Jeg skulle prøve at rushe med dem. Nå, men den kommer så lige om lidt. Det kommer om hvad? Den er nok ude om en halv time eller hvad? Ja, måske en halv time sådan, ja. Så er det sådan, det er ikke fordi, at... Men så tror jeg nok også, I først skal se den her første video, og så se den anden bagefter, fordi ellers giver det ikke så meget mening, tror jeg. Eller det bestemmer jeg selvfølgelig selv. Så. Men ja, velkommen til her. Ja. Totalt meget velkommen. Hvad? I er totalt meget velkommen. Ja. Ja. Alle er velkommen. Eller, nok ikke alle. Haters er ikke velkommen her. Nej. Hvis nogen af jer er haters, okay, godt til at smutte jeres vej. Væk. Men man skal aldrig tage sig af haters. Det er bare nogen, der ikke... Så, ja. Det gider vi snakke om. Vi vil hellere bare byde velkommen til folk og bare sige, at de kan subscribe, hvis de har lyst, og like vores videoer og kommentere, sådan, hvis de har lyst. Så det var sådan det, ikke? Ja, det var bare